Hej. Nu skal vi til at lave en lille krokus. Sådan en fin lille en her. Og den er rimelig nem at lave. Der er ikke, det er en god begynderblomst. Jeg rykker dem herover. Vi har vores skabelondele. Og der er små streger på, så vi ved, hvad vej de skal vende i forhold til stregerne på papiret. Jeg kan lige se, om jeg har... Jo, der var streger på de sidste også. Sådan her. Og vi skal bruge de her 3 farver. Du kan bruge til selve blomsten. Den kan jo være hvid, og den kan være lyselilla, og den kan være mørkelilla, og den kan være hvid med lilla streger og så videre. Så der er sådan rimelig frit slag på krokusser. Lige nu laver vi en mørk krokus. Og vi starter med at klippe støvdragerne ud. Den tager vi lige sådan her. Der er jo på italiensk crepepapir sådan nogle streger på, og det kommer fra et eller andet i produktionen. Jeg kan ikke huske, hvordan det hænger sammen, men de er der. Ofte kan man ikke se dem, når man først har lavet blomsten. Du kan se på denne her, der har jeg stregen hernede. Og det er jo ikke noget, man lægger mærke til, når blomsten står der. Men jeg prøver at undgå at få dem på bladene, hvis jeg kan det. Så nu klipper jeg sådan her, så kan vi altid lige vende den om, så vi ikke får den der streg med. Det er ikke altid, man kan undgå at få stregerne med, men hvis du kan, så er det en god idé. Sådan her. Så vender vi den lige om, fordi så har jeg stregen hernede, hvor jeg limer, og der kan man ikke se den alligevel. Og når jeg skal lave sådan en her, så i stedet for at sidde og klippe med det samme sådan her efter skabelonen, så klipper jeg bare lige over. Fordi så kan jeg klippe ned her. Vi deler den i 3, cirka lige store dele. Og så klipper vi ned til her omkring. Så der stadig er noget at lime på, og noget, der holder sammen på det. Og så klipper jeg hjørnerne lidt runde her til sidst. Du behøver ikke spekulere over at få dem helt præcis og perfekt. Fordi når blomsten først står der, så ser man altså ikke de små detaljer. Og det her, det er jo de støvdragere, som er inde i selve blomsten. Og det er virkelig ikke det, man ser, når du sidder og kigger på sådan en her. Om de så lige er klippet helt perfekt her inde i støvdragerne inde i midten. Det kan man ikke se alligevel. Så jeg synes, du skal bare klippe dem lidt rundt, og så hygge dig med det, i stedet for at prøve at få det 100% perfekt. Det synes jeg er en vigtig ting, når man sidder og laver sådan nogle kreating her. Man kan godt blive lidt panettengrøn omkring alle detaljerne, og ser det nu helt perfekt ud. Men når først blomsterne står der, det er en af de fede ting med crepepapirblomster. Når først de står der, så ser du altså ikke, om de er helt perfekte eller ej. Så hvis du får lavet en blomst, du ikke synes er så pæn, så tag lige stille den i en vase, og så kig på den i morgen. Jeg tør godt love dig, at den er meget pænere i morgen. Så vil du kigge på den og tænke, jeg er ikke helt dum alligevel. Nå, vi skal have lavet de her støvdrager, og der holder jeg fast herude i spidsen, fordi den vil vi gerne have flad. Og så nuller jeg resten her mellem fingrene, sådan så det bliver rundt. Jeg tager den næste og holder fast ude i spidsen, og nuller. Og den sidste. Sådan der. Så har vi 3 fine støvdragere til midten af blomsten. Du kan lige nulle dem lidt bedre her, men det er nu ikke nødvendigt. Igen, man ser det altså ikke, det der nede i bunden af blomsten. Så skal vi bruge nogle blade, og vi laver de mørke lilla her. Og så skulle vi prøve at være fornuftige og se, om vi kunne få dem uden stregerne derpå. Det gør vi, fordi vi kan. Og jeg folder den, fordi jeg er en lille smule doven. Jeg gider ikke sidde og klippe det samme blad ud 6 gange, så jeg folder som en harmonika her om bagved. 4, 5 og 6. Og det behøver ikke ligge 100% lige, det er så fint. Sådan her, så længe du kan se, at hvert stykke er bredt nok til, at skabelonen kan være på den, så er det så fint. Og når jeg klipper, så har jeg har den her super fine lille saks til detaljerne. Og når jeg sidder og klipper 6 lag sammen, så klipper jeg, vi gør lige sådan her. Jeg ved ikke, hvad vi skal bruge en lilla strimmel til, men hvis vi en dag skal, så har vi den. Men når jeg skal klippe igennem 6 lag, så er det altså en god idé med sådan en køkkensaks, eller hobbysaks, eller hvad vi skal kalde den. Den er noget stærkere til så mange lag, end den lille der er. Og du behøver ikke klippe helt perfekt. Det er så fint, at den er... Krokusser kommer, altså deres blade kan være
lidt flade op i toppen, de kan være lidt spidse op i toppen. Så det behøver ikke at være 100% perfekt, det her. I forhold til saksen, så vil jeg sige, hvis du skal lave mange crepepapirblomster, så køb en lille papirsaks. Det er altså, du bliver glad for det. Hvis du ikke skal lave så mange, så er en køkkensaks helt fin. Så skal vi forme bladene, og det er noget af det fede jo ved crepepapirblomster. Eller ved at arbejde med crepepapir. Så kan du lige give den sådan en lille hui. Så er den sådan helt foldet. Det var lidt meget, den fik der. Det gør den ikke så meget. Sådan der. Se, dem her, de er faktisk lidt flade oppe i toppen, men det er så også okay. Det må de gerne være. Du kan klippe dem til, hvis du vil have dem lidt mere perfekte, men det tager jeg mig altså ikke af. Jeg ved, at det er meget tilgivende at sidde og lave sådan nogle crepepapirblomster. De bliver super fine, selvom de er lidt skæve. Det er også, blomsterne er jo lavet perfekt fra naturens side, men så kommer der lige en larve forbi og alt muligt, og spiser lidt af bladene, og så var de slet ikke perfekte alligevel. Se, nu klipper jeg, og her der bruger jeg også min store saks, fordi nu skal jeg klippe nogle længere stykker. De små her, den lille saks, den er vældig god til detaljer, men en køkkensaks er vældig god til mange lag, eller til når du skal klippe større stykker sådan her. Og det kan godt være lidt svært at holde bladet, eller skabelonen perfekt fast på. Det skal du også ikke spekulere over. Igen, bladene kan være mange størrelser og tykkelser og alt det her. Så længe det er sådan nogenlunde som skabelonen, så er det rigtig, rigtig fint. Den skal være nogenlunde spids i hver ende, eller i hvert fald den ene ende, den vi vender opad. Så tager vi den anden skabelon her. Kunne den være der? Det kunne den da lige. Jeg er lidt nærig med mit crepepapir, så jeg prøver altid at få det til at passe sammen i hjørnerne. Eller hvad det hedder sådan noget. Og bruge så lidt af det som muligt, ikke? Spare lidt på det. Og det er lidt tosset, fordi det er noget crepepapir er jo ikke dyrt. Men det er et gammel vane fra mange år med hobby. Kreere ting. Sådan der. Så har vi alle vores dele. Sådan her. Så skal vi bruge faktisk en lille gul dut. Og det gør vi, fordi vi skal sætte det helt fast på sådan en. Jeg bruger sådan en elefanttråd. På, jeg tror den her er 1,5 millimeter bred. Og hvis du ikke har sådan noget, så kan du bruge 3 stykker ståltråd, som du bare lige vikler sammen. Det er for at få en lidt tyk og lidt mere stabil stængel, end hvis du bare bruger et stykke ståltråd. Men når vi skal sætte det her fast på denne her, så kan det meget nemt, hvis du bare limer ting rundt om her, så er den lige til at hive ud. Det sidder ikke så godt fast. Og derfor så giver jeg den et lille hak herude, eller et lille øje. Sådan her. Noget i den retning. Fordi så har både papiret og limen lidt mere at tage fat i. Og jeg vil gerne hjælpe den lidt mere på vej, så jeg giver den lige et lille stykke. Jeg kan lige klippe et stykke her. Jeg giver den lige et lille stykke papir rundt om. Og det trækker jeg ud, fordi der er ikke nogen grund til. Det er ikke noget, der skal kunne formes på en bestemt måde. Og det er jo det fede ved, at crepepapir er så rynket. Det er det der med, at du kan folde og hive og gøre. Og det kan virkelig udvide sig, ikke? Men her, der har vi ikke brug for det, så der strækker jeg den ud, fordi så har vi ikke alle mulige rynker og folder. Og så giver jeg den lige et lille twist her på midten. Og så har vi vores lim. Og her, der kan du bruge skolelim, eller dekoupagelim, eller limpistol, eller hvad du nu har lyst til. Så længe det er noget, der tør transparent op. For vi gider ikke små hvide klatter på blomsterne. Se, nu giver jeg den sådan en her. Og det gør jeg både for at give papiret noget mere at holde fast i. Jeg tror lige, jeg dutter den rundt sådan her. Jeg bliver altid helt klistret ind i lim. Så papiret får lidt mere at holde fast i. Undskyld. Plus at hernede, der skal helst ikke være en metalfarve i midten dernede. Og på den her måde, så får vi bare en gul dut nede i midten, så ser man den ikke rigtigt. Så limer vi den her fast. Sådan her. Det er ikke så vigtigt præcis, hvor du gør det henne, men det skal bare sidde fast her. Jeg tror faktisk, vi gør det lige lidt højere oppe, for at den her ikke stikker meget opad. Sådan der. Så er den så fin. Og så er vi klar til at sætte blade på.
Og der gør jeg lige det, at jeg giver dem alle sammen en klat lim til at starte med, fordi så slipper jeg for at skulle have fat i limen hele tiden. Det er ikke, hvis nu det er noget, der tager enormt lang tid at gøre, så er det selvfølgelig bedst at tage limen undervejs. Men det går relativt hurtigt med at få sat de her fast, så de får lige en klat hver. Og jeg klipper lige den her lidt til, for vi har ikke brug for, at den skal være så lang. Så jeg klipper den cirka sådan her. Og det er lidt en smagsag, hvor lang du vil have den. Du kan eventuelt vente med at klippe den til du er færdig. Så sætter vi et blad på. Og støvdragerne må godt rage lidt længere end halvt op. Og så sætter vi et blad mere på. Når du har 6 blade, så er det en god idé at fordele 3 blade først. Og så bagefter sætte de sidste 3 blade imellem dem. Så bliver de pænest fordelt. Sådan her. Kan du se, det ligner allerede en grus. Sådan her. Og en ting, jeg godt kan lide, når jeg sidder og laver sådan noget med mange blade, fordi det kan godt stikke lidt af for mig, fordi limen stadigvæk er våd. Så får du nemt lige rykket på det ene blad, når du sætter bladet udenpå. Så der plejer jeg at tage sådan lidt sytråd her. Og farven er fuldstændig ligegyldig, vi kommer ikke til at se den alligevel. Så lægger jeg den opad her, og så kører jeg den rundt om her et par gange. Fordi så bliver de her blade holdt fast. Så lægger vi 4 blade her mellem de 2. Sådan her. Og sætter snoren fast. Og nu sidder den lidt underligt. Den er ikke lige, jeg har fået sat bladet oveni. Så kan du bare køre den hen over tommelfingeren. Det er fuldstændig lige meget. Den skal ikke gøre andet, end at den skal holde fast på bladet lige nu. Så den behøver ikke sidde godt fast. Så skal vi have en mellem de 2 blade. Og så tager vi igen lidt snor rundt om. Så fik jeg puttet en masse lim på mit sytråd. Det er så fint. Og sidste sted er herover. Sådan der. Og så denne her rundt om. Og så klipper jeg bare. Du behøver ikke binde knude eller noget som helst, fordi den skal ikke holde mere. Den har gjort det, den skulle nu. Så skal vi bruge et grønt stykke papir her til stillen. Og der klipper jeg bare, det er lige meget med i virkeligheden, hvor tykt det er, og om det er lige og sådan noget. Jeg plejer at klippe omkring 1 centimeter, eller lidt under måske. Og det behøver på ingen måde at være lige, det er fuldstændig ligegyldigt. Så gør vi sådan her. Og så har vi et godt langt stykke til at beklæde stænglen med. Du kan også bruge blomstertape. Hvis du foretrækker det, så slipper du for at sidde med limen, fordi det klistrer lidt mere sammen. Jeg har jo ikke noget problem med at sidde med limen, og nu er jeg i gang med det crepepapir her, så. Men du skal bare vide, det er en mulighed. Så sætter vi det her rundt om. Upti. Sådan der. Og så begynder vi at gå lidt skråt ned af stænglen, sådan her. Og putter lidt lim på undervejs. For at den lige holder fast. Og når vi begynder at komme herned af, så skal vi finde ud af, hvor vi vil have vores blade henne. Jeg tror faktisk godt, jeg vil have den lidt højere op, så jeg ruller lige lidt op igen her. Og så kan jeg spidse den op af. Nej, det vil jeg ikke, fordi den er pænest her, uden striber på. Sådan her synes jeg, den skal sidde. Så sætter jeg lige lidt lim på. Det kan du gøre både over og under bladet der. Du kan godt bare putte det på strimlen, og så sådan her. Og så læg denne her på bagefter. Og så kører du videre rundt. Og ja, jeg er altid fuldstændig fedtet ind i lim, når jeg sidder og laver sådan noget her. Men sådan er det. Og så slutter vi af med noget lim. Jeg ved ikke, om du lagde mærke til nu her, at jeg lige bare rev crepepapiret over. Det vil jeg godt lige nævne, for jeg ved, der er mange, der er bange for, om man kommer til at ødelægge papiret, når man sidder og arbejder med det. Og der skal du bare vide, at det er altså virkelig holdbart. Du kan godt sagtens sidde og hive en masse i det, uden der sker noget. Men hvis du vil rive det over, så tager du bare lige og gør sådan der. Så kan du sagtens det. Så du skal ikke være bange for at komme til at ødelægge papiret. Og hvis du gør, så klipper du et nyt blad. Det går. Så giver jeg den lige sådan en lille, igen en af de fantastiske ting med crepepapir. Sådan der.
Og så giver du lige stænglen bare lige en lille smule buk, hist og pist, fordi blomster i naturen er altså ikke 100% lige. Jo, de ser lige ud, men de er ikke lige så lige som et stykke ståltråd, det lover jeg dig. Eller et stykke elefanttråd. Sådan der. Så blev den lige en lille smule ikke 100% lige, og det er rigtig fint. Og så er den faktisk færdig. Så har vi lavet en fin lille krokus. Så har vi en hel buket her, som vi kan sætte op på nogle pæne måder til frokostbordet. God fornøjelse.